Hej til YouTube og velkommen til. Jeg er Panda Gamer, og i dag der vil jeg ligesom vise jer Flex's Prison. Så og I må undskylde, hvis jeg hoster. Det er fordi jeg er jeg har små ondt i halsen, eller hvad man siger. Men det her, det er de ulovlige ting. Det er alle de ulovlige ting. Så er der det her push-område. Så er der flex-område. Og der kommer snart B. Det er ikke, det er ikke lige beladet endnu. Men hernede der er inforum. Og så det er kedeligt. Men her der kan man lige købe nogle ting og sådan lidt. Så går vi ud her, og så det her gigantiske, flotte ting. Det er vagtrum, og jeg synes faktisk, det er rigtig pænt. Lækkert, stort og sådan noget. Så det her, det er Pixie. Jeg kan ikke lige udtale, men det er hans YT-celle, hans YouTube-celle, og de ser jo rigtig nice ud. De er faktisk ret pæne, men det herovre, det er casinoet. Og jeg synes faktisk, det er ret nice lavet. Sådan sidder man her og spiller lidt og sådan lidt. Og så er der nogle sådan automater. Og her er, det er Kurt, og det er Karl. Men nok om det. Så skal vi jo også lige kigge på Cloxys YT-celle. Den er, de er jo, altså, jeg kan godt have YT-celle. Så er der, så er der Sugar Cane Farm. Og der er simpelthen PvP herinde. Så. Nå. Men herinde, det er simpelthen minen. Nå. Men det her, det er minen. Med det er en ret god mine, man får sådan cirka. Hvis du sådan graver rigtig meget, graver ned, så får du næsten en stakjern. Eller sådan halv stak. Eller sådan. Det er en rigtig god en. Så er der Katine for Flex her. Ja. Men nu går vi videre til motionsrummet. Fordi her, motionsrum. Og så er der nogle missionsrum her. Missionsrum. Herinde, der kan man lige tage et lækker bad. Hvis man nu sveder efter en lang dag med ren hakning og sådan lidt. Hvis det nu er nødvendigt. Og sådan nogle boksepuder her, tror jeg det er. Og nogle ribber man lige sådan. Men så er der det her. BM. Man klikker her, så kommer man til spawn. Og så kan vi lige gå hen til. Det er faktisk. Og en lille ting. Det her, det er jail, eller. Ja, det er jail, det her. Og ja. Og det er Peter, der står der. Jeg ved ikke lige, hvad jeg kan. Jeg har ikke lige været i isolation endnu. Men endnu. Så er der vejen til isolation. Og herover, det er bare vagtrummet. Så er der celler her. Den her side, der er der også en slags YouTube-celle. Det er hvad hedder han? Heavy Plays. Og det her, det er Joax, tror jeg det. Der kan man donere nogle ting. Vi kan lige donere sådan en sukker der. Ja, ellers er der bare celler og